Så er det med at få folk på plads inde i feltet. Tre stykker har OB'erne derinde. Den bliver lagt bagud. Lidt svær, men en ganske glimrende afslutning her, hvor de formår at holde ved. Og Esben Rude, altså glimrende aktion. Så er vi klar. Så kommer hjørnespark ind her. Masser af skruen. Det kan godt blive til noget det her. Det er godt opfanget det der. Så er vi fuldstændig friløber her. OB mulighed for at bringe sig foran. Åh, det gør det! Spelman udnytter friløberen her. 1-0 til OB. En super kontra her. Ja, det er ikke det nemmeste i verden at have så meget tid. Men det klarer han iskoldt. Både den spiller i OB gennem benene på Mainz Skinner. Godt løbet af Spelman her i position, drejer lige så stille ind foran, men der kommer Skinter så ned og erobrer bolden. Maxen. Ja. Det er optimistisk at have set, at årsager måske ikke lige var positioneret rigtigt derinde. Men det er jo ikke urørlig på den post, og årsager har med nogle stabile præstationer og mulighed for at blive der. Og det er Beckman, der tager den der bold til sig. Får en lille puff der, får drejet den bagud, så er der vinket dernede. Og den glæder jeg mig til at se. Flade kom rimelig prompte, men det tror jeg simpelthen ikke var rigtigt. Den bold er ikke ude. Og en regulær scoring, som de bliver snydt for der. Det er et godt spil, og der er fart på Emil Larsen her. Glimmerne lagt videre. Spelman er med her. Spelman snur rundt, afslutter over mod fjerneste hjørne der. Godt, Thomas Mikkelsen der får lagt den der ind, selvom han var presset af Musman. Og så Dvalisvili afslutter her. Hårdt presset er han, og det gør ondt på dem begge to. Så du ved ikke, om jeg tager fejl, men det kan du sikkert hjælpe mig med, hvis går. Han har aldrig holdt nullet OCR i Superligaen. Det er rigtigt. Han har chancen her. Oj, ja, det der, det er rigtig godt forsøg over fra Kirkeskov. Han løfter den ind her tæt under mål. Kastrup løfter den tilbage i klumpen. En årsager har svært ved at komme til. Oj, den lever der, altså er udligningen der. Sønderjyske har bragt balance i regnskabet her efter en dødboldsituation. Men man må også bare sige, at det er en naturlig udvikling, og det er fuldt fortjent af Sønderjyske for udlignet, synes jeg. Og så sker der ikke mere. Det slutter med pointdeling i det her, som vi på forhånd havde kaldt et bundgys mellem OB og Sønderjyske. Oh,